Ja, velkommen til tredje del. Ja, vi er jo så sagt på Skyrim. Eller er i Skyrim, som man siger, spillet. Grafikken, ja, den er super, super flot, vil jeg sige. Og hvad sådan har vi her? Det ligner det, det sted, vi blev angrebet fra. Af dragen. Nå ja. Så jeg synes, vi skal lige udforske det sted, der er lige der, synes jeg. Hvad det er for en stabajs. Okay. Ja. Okay. Lad os prøve at gå ind og se, hvad det er for noget. Og jo. Nu kan jeg huske det. Det er det sted, hvor vi blev angrebet fra, hvad det hedder, angrebet af den drage, der var der. Ja, hvad var det for noget? Okay, det var så åbenbart en eller anden bog af en eller anden slags. Okay. Oh, hvad har vi her? Wow, what the hell? Du er sgu da en klovn, din store klappe-lappe-hat. Boots. Og et eller andet andet. Arrows. Så der er ikke noget med at... Når Ace peger. Okay, Jeg tror, vi skal have den der. Okay. Oops. Jeg tror, vi gør sådan her. Okay. Nu har jeg da i hvert fald fundet ud af, at skifte tøj. Så det er jo fint. Jesus kom op til et sted, og nogen der lige pludselig begyndte at angribe lige pludselig. Okay, det tager vi så. Der er der en kiste der. Hvad i alverden har du? Wow, 22 guldmønter.
Okay, og en Pretty So Dim. Det må være noget med noget, hvad det hedder, glimmer at gøre. Og så er der noget med mirror heating. Og bogen. Okay, så er altså Pio, eller hvad den hedder, er så, hvor man kan skifte tøj. Position. Okay, det er så en healer. Mad behøves vi ikke rigtig noget af lige pt. Ingredients. En sommerfugl. Og fluesvamp. Vi får den led. Hej, tak. Bøger. Ja. Der kan så se, hvad det er. Der står her. Welcome, good sir, to this experience guide. Weeping Taste Pro. Nej. Pitch. Are you? You are. Eller et eller andet. Man kan så læse det igennem efterhånden. Jeg prøvede bare lige at se, at jeg kunne læse det lidt. Ja, mit engelsk er sådan lige sådan lidt lidt en lille smule dårligt. Hvem helvede det der, der er deroppe? Jeg undskylder lige bandet med, hvem fanden var det? Nå, det er nok vagten, garanteret. De er også lige meget. Og vi har 28 guld. Så. Det var fedt, at vi fik det. Ja. Lad os lige se, er der noget andet, der er herinde? Nej, det ser det ikke ud til. Jeg ved ikke, hvorfor de begyndte at angribe lige pludselig. Man havde ikke rigtig gjort noget. Men det ser ud som om, at nogle af dem er åbenbart onde og... Ja, så må man jo knalde den ned. Åbenbart. Vi skal så stadig videre til venstre. Og vi må hellere. Au! Og flytter din dumme hund. Og ja, der så lige så lige det, vi kalder et glitch, hvor ulvene og træet og stenen kom i kompolæs i et. Ja. Sådan er det jo. Ja. Vi skal jo så stadig til venstre, når vi kommer herned af et eller andet sted. Hvad er det der? Nå, det er bare nogle specielle blade. Og vi skal så denne her vej åbenbart. Og nok heller lige tage den der frem, hvis det nu er, der kommer en eller anden ond eller sådan noget. Okay. Der kommer vi så op på et nyt level. Jeg tror, jeg tager den der. Gør sådan der. Wow. Ja. Hvis det er, man er kunstner,
så skulle man tro, at den der ting derovre, det ligner lidt af en drage på en måde. Som kigger ud over hele området. Og lad os lige se, hvad har vi så her? Mora. Det er Mora. Det er de der ikke paddehætte. Hvad det hedder det? Paddehætte Mora? Det må det gøre. Det hedder ikke paddehætte. Det hedder noget andet. Mora. Jeg må lige undskylde, fordi jeg prøvede nemlig ligesom at huske det der engelske ord for Mora. Jeg tror lige, vi tager den der væk. Jeg tager lige et billede der. Grunden til, at jeg tager billeder, er for at måske at få nogle idéer til nogle af de ting, som jeg også er i gang med, som jeg faktisk godt kan lide. Kan vi se, hvor hundens navn skulle vi hen? Var det der åbenbart? Nej, vi skal lidt længere ned. Og gad vide om... Okay. Nu. Skal vi se. Jo, vi skal tage den her vej. Nå ja, vi kan ikke komme forbi rækværket alligevel, selvfølgelig. Vi skal til en sød lille landsby. Nej, hvor er den kær. Håber ikke, det er Riverside. Riverwood. Så er vi så kommet til noget nyt her. Dead. Okay, der har vi så kirkegården her. Strangers, these graves hold the sons and daughters of Falkreath. Gave up this existence, but we might show respect while you're here, and you and I will be fine. It is through the ebb and flow of this cosmic tide. You have the look of a killer. Okay, vi er nødt til at kigge efter The Killer. All those who have left this world and its suffering know the beloved serenity of Aetherius. And may we one day read... Goost is responsible for the cemetery here in Falkreath. I take care of the shrine. Men lad du smid igen på jorden. Okay.
Nå. Ja, nu falder hele Badonien snart på grund af den. Pyt med det. Ja. Og nu skal vi bare finde ud af den rigtige. I am. I came into Arkay's light after the Great War. So many died by my hands, my magics. I'm fortunate that Kust and the people of Falkreath have come to accept me as one of their own. Could you do an old elf a favor? I misplaced my journal in a cave I was exploring. I'll pay for its return. Blessing of Arkay to you for your help. Find ruin journal inside. Okay. I'll teach you some of what I know, but be careful. Oof. That journal means a lot to me, if you find it. Who the fuck are you? Trouble? Ah. No lollygagging. Okay. Bare gå videre, Guardian. Okay, så må vi altså lige se på mappen, hvor pokker vi så ind skal hen. Okay. Ghost is responsible for the cemetery here in Portland. I take care of the shrine. Of course I will. But I will look for the... jeg vil se efter... Hvad det hedder, ting og sager. Hedder det jo. Ja. Hello, miss. Who are you? Tequila. Try not to judge Falkreath too harshly, visitor. The war has been hard on us. Oh, so it's been war on here. Okay. I'm sorry, I should really go now. It's okay. I'm leaving. Thank you. Mange tak for, at jeg må slive min kniv. Nej, der har vi en god vagt igen. Halløjsa, halløjsa. A lot warmer and a lot happier with a belly full of need. Okay, der vi. Men vær forsigtig. Den drager, den kan være her hvor som helst. Har vi her. Hvem er det? Det må være
Yes. What is it that you want? What I want? Yeah. My uncle Dengir was Jarl until a short time ago. His old age and failing health caught up with him, and he stepped down. Yeah. He now serves us honorably as Thane, and to the great benefit of the whole. Okay. Difficult. I'm a Jarl. I eat the most succulent meat, drink the finest ale, and hunt with the best hounds. Der dummede vi os lige lidt her. Meanwhile, my very capable steward sees to the needs of the small folk and ensures that my hold runs smoothly. Being a Jarl could hardly be simpler. Som vi ikke lige fik hørt, der fik vi så lige hørt nyhederne i stedet for. Det er jo sådan lidt... Difficult. I'm a Jarl. I eat the most succulent meat, drink the finest ale, and hunt with the best hounds in the hold. Meanwhile, my very capable steward sees to the needs of the small folk and ensures that my hold runs smoothly. Being a Jarl could hardly be simpler. You should try it sometime. Okay. Jarl. Du er en hyggelig fætter, må jeg så sige. Ja. Lad os lige prøve. Come and see me again sometime. I might have some use for you. Det vil jeg. Ja. Jeg synes, han ser lidt kedelig ud, ham der Jarl. Work. I demand tribute before you can be considered for any real tasks. How about drink? None of that local piss. Real Blackbriar mead, fresh from Riften. Don't have time for that. Then I don't have time for you. Come and see me again sometime. Bye bye. I might have some use for you. Nå. Men altså. Vi skal jo lave en lille video mere, så. Puha, nu begynder det sgu at regne. Nå, pyt være med det. Ja, lad os lave en video mere, og så vil vi så se, om vi kan loade eller uploade det, så I kan følge lidt med.